Hvad står du med her? Jeg står med den nye Centurion Zero her. Okay. Hvad er der nyt ved den? Nu skal du bare se her, Mads. Der er lavet en ny låseanordning, så når jeg låser batteriet op her, så falder batteriet bare ned stille og roligt, og så er det klar til at tage ud. Det kan jeg godt se. Den falder ligesom ned i 2 trin. Ja. Ja, så man tydeligt kan se, at den er klar til at blive taget ud. Ja, og ved du hvad? Den nye låseanordning her, den gør også, at batteriet ikke kilder sig fast i rammen. Okay. Ja, så du kan bare se her på, stille og roligt. Må jeg prøve? Ja. Så drejer jeg bare på nøglen her, og så falder den lige ned. Jeps. Og så trykker jeg så på knappen, kan jeg se her. Så kommer batteriet ud. Ja. Og det er virkelig nemt at bruge. Hvad sker der, hvis der er sådan, at man ikke sætter den her anden batteri inde på? Ja, altså hvis du har et gammelt batteri, og du glemmer at sætte en ny batteri inde på, ja, så kilder batteriet sig fast i rammen, og så er du slet ikke i tvivl om, at du har lavet en fejl. Okay. Men der kan man tydeligt se forskel på den gamle og den nye batteri. Det kan man nemlig. Den nye batteri, den har sådan et hak her, det har den gamle ikke. Okay. Ej, det er rigtig godt at vide. Prøv lige at sætte den på igen. Ved du hvad mere, Mads? Nej. Vi har også lavet et nyt låg til motoren her. Okay. Og det nye låg, det minimerer støjgenerne fra motoren af. Fedt. Ja. Ej, hvor fedt. Det sidste, jeg lige vil huske dig på, Mads, med de cykler her, det er, at vi har 5 års garanti på batterierne.